about Sony and Marvel coming together to do this and why you guys were able to bridge that? I know you guys have known each other for a long time. I think that we've been friends for a long time. We've been fellow Spider-Man lovers for a long time. And Kevin came to me with a really fabulous idea. And ideas are everything. Bringing Spider-Man into the universe, where he belongs, as all the fans know, interacting with the other characters for the very first time, and it seemed like the right time to do it. Så skal der siges velkommen tilbage til Spider-Man. Ja, nemlig. Først var han ude af MCU, så kom han tilbage igen. Sony og Marvel havde en aftale om at dele Spider-Man i 6 MCU-film. 3 solofilm og 3 team-ups. Men efter 5 film brød Sony kontrakten, og Spider-Man var ude af MCU for altid. 1,5 måned senere kom nyheden om, at Sony var kommet til fornuft, og Spider-Man var tilbage i MCU. Hej, mit navn er Vincent, og i dag skal vi snakke om Sony og Marvels nye aftale. Jeg vil lægge ud med en udtalelse fra selveste Kevin Feige ham selv. Jeg er glad for, at Spider-Mans rejse i MCU fortsætter, og både jeg og alle hos Marvel Studios er lykkelige over at få lov til at fortsætte arbejdet. Spider-Man er en magtfuld ikon og helt med en historie, der krydser alle aldre og publikum overalt på kloden. Desuden er han også den eneste superhelt, der besidder evnen til at rejse mellem filmuniverser. Og da Sony er ved at udvikle deres eget univers, ved man aldrig, hvad fremtiden kan bringe. Så det Kevin Feiges udtalelse betyder er, at Marvel laver Spider-Man 3, og så vil Spider-Man dukke op i andre Marvel-film som del i den nye aftale. Men han vil også dukke op i den nye Venom Spider-Man crossover, som Sony er ved at udvikle. Så lige nu er Sony ved at udvikle en Venom 2 med Carnage, og der kunne Spider-Man eventuelt dukke op i slutningen. Marvels oprindelige plan for Spider-Man 3 var at introducere Kraven the Hunter, så Spider-Man skulle jages af alle skurkene, nu da hans identitet er blevet offentliggjort. Men nu kommer der højst sandsynligt også en Venom-klip i slutningen af Spider-Man 3, for Sony vil gerne lave 4 Spider-Man-film med Tom Holland, og Marvel har kun planlagt 3 solofilm. Men det ser ud som om, at Marvel og Sony kun laver aftaler om én film ad gangen nu fremadrettet, hvad Spider-Man angår. Kan du huske for lidt over en måned siden, hvor Marvel kom med et forslag om, at de skulle finansiere en større del af Spider-Man-filmen, og dermed også have flere penge, hvor Sony endte med at sige, det gider vi sgu ikke være med til, og så skred de. Sony tog imod den aftale alligevel. Aftalen lyder således, at Marvel kommer til at finansiere 25% af Spider-Man-filmene, og får derfor også 25% af udbytte. Det betyder altså, at Marvel nu kan få 25% af hele filmens indtjening, modsat deres tidligere aftale, hvor Marvel kun fik 10% af indtjeningen for den første weekend. Og Spider-Man Far From Home fik altså tjent over $1 milliard, så jeg forstår altså godt, hvis Marvel følte sig en lille smule snydt. Men grund til, at Kevin Feige ikke kunne nævne Spider-Man til Comic-Con, var fordi, at de ikke havde fornyet deres aftale på derværende tidspunkt, og han kunne derfor ikke offentliggøre Spider-Man på listen med de andre nye Fase 4-film. Men Spider-Man er nu en del af Fase 4, og lige nu er Spider-Man 3 sat til at komme ud i biograferne den 16. juli 2021. Det vil sige, at den kommer ud omkring den samme tid som Marvels What If. Husk på, at der er 23 afsnit af den her What If-serie, en for hver MCU-film. Så der er 2 Spider-Man-afsnit, og det 3. afsnit kommer så selvfølgelig først i den nye sæson af What If. Okay, så fik vi alt det på plads. Spider-Man er tilbage, og alle er glade. Yay! Men i en kort periode gik hele tegneserie- og superhelteverden helt amok. Folk ville boykotte Sony, og der blev lavet videoer om alt det, som Sony nu ikke kunne bruge i Spider-Man 3 uden Marvel. Men hvorfor skred Sony? Og hvordan blev Spider-Man reddet? Problemet lå faktisk hos Sonys afdeling i Japan. Altså der sidder en masse store hoveder og dukkefører, både hos Disney, Marvel, Sony og Sony-afdelingen i Japan, som bare tager en masse skodbeslutninger, udelukkende for pengenes skyld. Men så skete det vildeste, der kunne ske overhovedet. Tom Holland kontaktede Bob Iger, Disneys præsident, og de havde en hyggelig snak om Spider-Man. Så fik Kevin Feige og Bob Iger snakket med Sony, og en helt ny aftale blev sat sammen. A few months ago, or several months ago, we lost Spider-Man to Sony somehow. And then you got Spider-Man back. How did you get Spider-Man back? Miraculously. Was Tom Holland really a part of that conversation? He was. He was. We had an event called D23, which is a big Disney fan event. And Tom was there because he's a voice in a new Pixar movie called Onward. Okay. With Chris Pratt. And he said something on stage, and it was clear that the fans wanted Tom back as Spider-Man. Yes, it was. Made by Marvel and our Marvel production team. Right. And after D23, Tom reached out to folks who work for me, said, could I please have Bob's email address or phone number? Of
course, I'm very protected, so they were very careful. And I said, sure, have him contact me. And he did. We spoke, and he basically he cried on the phone. Did he really? No, not really. Oh. But Wow. it was clear that he cared so much. And actually, we care a lot about him. He's a great Spider-Man, isn't he? He's the best Spider-Man. And I felt for him, and it was clear that the fans wanted all this to happen. So after I got off the phone with him, I made a couple of phone calls to our team at Disney Studios, and then I decided to call the head of Sony, and I said, we got to figure out a way to get this done for Tom and for the fans. Så det betyder, at alt fortsætter som planlagt for Spider-Man i MCU. Han kan stadig bruge brillerne, han fik fra Tony Stark, og Sony er ved at udvikle en Madame Web-film, som vil kickstarte deres Spider-Verse-historie, og højst sandsynligt også forklare, hvordan at Spider-Man kan være med i Venom-filmen Maximum Carnage, eller Venom 3, eller hvad de nu vælger at kalde den, og samtidig også være med i Avengers 5. Men husk på, at som del i den nye aftale, er Venom ikke en del af MCU. Det kan godt virke en lille smule forvirrende. Venom er ikke en del af MCU, og Venom må ikke referere til noget af det, der sker i MCU. Men Spider-Man er en del af MCU, og han må referere til både det, der sker i MCU, og alt det, der sker i Venom, og alle de ting, han oplever. Men Marvel har faktisk fundet en god måde, hvorpå de kan komme udenom de her Venom-referencer. Grunden til, at de har plantet Nick Fury ude i rummet, er for at vise, at fremtidens trusler i MCU bliver kosmiske og meget, meget større end det, vi har set i de første 3 faser. De fleste af de jordbundne historier vil blive dækket i Disney Plus-serierne. Når det så er sagt, lad mig høre, hvad synes du om Spider-Man Far From Home? Hvad tror du, der kommer til at ske i Spider-Man 3? Og i hvilken af de kommende Sony-film vil du helst se Spider-Man dukke op i? Skriv det ned i kommentarfeltet. Smid et like, hvis du synes om videoen. Og sørg for at subscribe til min kanal, hvis du ikke allerede er subscribet. Gå ikke glip af en fantastisk fortælling.